Vi har fået lavet en helt ny fældeserie til elbiler, som består af 3 designs. Den ene af dem er Pyrxis, som vi ser ved siden af her. Vi har kigget lidt på de design trends, der er i markedet. Ikke bare i Danmark, men også i Sverige, Norge og Finland. Og så har vi kigget på, hvad kommer der fra bilfabrikkerne, hvad kommer fra andre store fældeproducenter, hvilke fæld- og dækstørrelser, som bilerne kommer med originalt. Det har vi lænet os op af. Eksempelvis en Tesla Y, som vi har her. 9,5-19. Det er også det, som man får, når man får en fælde fra os. Det sikrer selvfølgelig den bedste kørekomfort, at bilen har de samme køreegenskaber, som når det er, at man kører på sin originale fælge. Så har vi kigget på en vigtig ting som bæreevne, for at sikre, at fælgene de rent faktisk kan bære elbilerne. Det kan vi sige med sikkerhed. Det kan vores. Vi har flere forskellige biler, hvor at vi har bredere fælge bag, end vi har for, og det har vi også taget højde for i programmet. Kigger vi ind mod centret på fælgen her, så passer de originale navkapsler til de mest populære bilmodeller, blandt andet Tesla, som vi har her. Ud med megakapslen, i med Tesla. Centreringsringen, for at fælgen den sidder rigtig på nav på bilen, det skal man ikke tænke på. Fælgene de er lavet, så de passer direkte på de biler, de er udviklet til. Og det samme gør sig også gældende, når vi kigger på hvilken bespænding der skal bruges. Der kan man bruge den originale bespænding, som følger med til bilen, eller man kan købe bespænding for os. Vi har det hele på lager. Det var, hvad jeg har valgt at fortælle jer om vores nye fældeserie. Har du brug for mere information, tag fat i din salgsrepræsentant, eller tag et kig ind på vores hjemmeside.